Ja. Hvad det er sådan en humlegejs, det her. Det er jo en super lækker ting fra Vintercoat, som Albert han har slæbt med hjem. Fordi de var meget flinke, de mennesker der. Og så er der noget med noget frugtaroma bagefter. Det er efter en god middag og så videre. Er det ikke snart færdigt, Carsten? Nå, hvad er for noget? Hvad er for noget det der? Skal jeg godt nok læse op? Nej, jamen du siger, det er sådan en super lækker ting. Ja. Jeg skulle lige sidde og læse op af den. Ja, det var jo for at... Hvorfor skal alle være sælgere? Alting skal gå op i at være En sælger. behagelig dansk bierbrand. En bierbrand? Det er ren Jeg synes, det dobbelthug. Og hvad er bierbrand så? Det har jeg aldrig hørt om før. Du klarer nok vaflerne der, hva'? Nu. Jeg får Nå, Albert, hvad er bierbrand? dårligt tyk, så er det der destilleret øl. salt. Ja, han kunne komme med en forklaring her. Det er godt, Albert. Tak for det. Alkoholprocenten er øget ved destillation. Selvfølgelig. Og det er det, vi skal smage på nu. Ja. Og det er som sådan en afrunding på årets første gravølsselskab her ved Albert. Det er, som Henrik han siger, det er meget tæt på det perfekte. Ja. Ja, det er Albert enig i. Det var da dejligt. Ja, tak. Husk nu, der skal jo være til os alle. Var det Ja, det Det skal vi med. nej. Var det journalist, du skulle have været, Carsten? Det var det. Martin. Prøv lige at se her. Jeg fik at vide, at der er ikke mere tilbage, da jeg startede.